Hej mine små søde pølser. Jeg håber, I har det super, super godt. Jeg har det i hvert fald rigtig godt. Det her bliver bare en lille video, hvor jeg bare lige fortæller en lille ting, der kommer til at ske. Og det er simpelthen, at Michael og jeg, vi kommer til GG Festival. Det er på fredag, og der kommer vi. Vi kommer til at sidde ved bord 12, tror jeg det var, Michael sagde. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg har aldrig været til lagen før, så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente. Jeg er lidt bange for, at jeg måske bliver lidt, skal man sige, gammel i forhold til mange andre. Fordi altså bare dem, jeg sidder med, jeg kommer til at sidde med Pommes og Final. Og en, der hedder Lasse, som jeg kender. Men Pommes og Final og Michael, og så Lasse. Og de er jo alle sammen yngre end mig. Altså Pommes og Final er 16, eller sådan lignende, 16-15, jeg kan ikke lige huske det. Og Michael er 15, og Lasse han er vist 18, men jeg kender ham ikke. Så jeg er lidt bange for, at måske jeg bliver lidt ældre end alle andre, men I skal være velkommen. Altså, jeg ved, der er nok nogen, der kommer af jer. Så I skal være velkommen til at sige hej til os, hvis I ser os eller noget. Jeg ved godt, nu er det jo ikke så, folk kender mig ikke så meget, men hvis du ser mig, så I skal være velkommen til at sige hej. Også hvis det er Michael, I må godt sige, Michael din lille bitch, så slap ham ind. Okay, ej, I må godt slappe ham, ellers bare sige, kan jeg slappe ham, så skal jeg nok slappe ham, hvis I ikke tør. Jeg tør godt, jeg kan også godt ikke. Neo. det kom lidt på et sidespor. Men ja, vi kommer til GG. Vi kommer på fredag. Ja, faktisk. Ja, det er faktisk på fredag. Ja, jeg har sådan et... Det har bare, vi har haft så mange problemer med at komme derhen, nemlig. Så nu har vi endelig fundet måden, hvor vi kommer derhen på, og vi kører sammen med vores storebror derud. Så det kommer til at fungere. Men bord 12, og jeg håber at se nogle af jer. Jeg regner med, at jeg tager et par cubes med. Ikke super mange, men bare et par stykker, så hvis I også har lyst til at prøve en cube. Jeg tænker i hvert fald, jeg skal i hvert fald have min Mega Minx. Og min Pyraminx. Den var her, jeg kunne ikke finde den. Min Pyraminx, og så tager jeg... Sygt greb! Men jeg tager lidt forskellige, 2-3 forskellige cubes med os, hvis I skulle lyst at prøve det. Men ellers så, I skal velkommen til at sige hej til os, eller spille med os, hvis I er derhenne. Altså, vi vil gerne spille CSGO, vi elsker at spille CSGO. Vi er lort til det, jeg er lige gået fra at være MGE til at være... En stjerne for at være 60 stjerner salami, så jeg er gold nummer 4 lige pludselig. Og det er så på grund af updaten! Men også lidt fordi jeg sucks i går. Men vi vil gerne spille med jer, hvis der er nogen, der vil spille det. Så vi håber lidt at se nogle af jer, og det er i hvert fald Michael og mig. Ja, der er ikke så meget andet at fortælle, ellers så går jeg bare og arbejder lidt og passer mig selv. Der sker ikke det store lige for tiden. Der er ikke så travlt mere, det er ikke højsæson mere, så jeg er egentlig ikke så travlt. Dog er jeg begyndt at være sådan lidt, jeg ved ikke helt, hvad jeg gør med fremtiden, for eksempel. Jeg ved ikke helt, om jeg finder noget at læse, og hvis jeg ikke finder noget at læse, så kan det bedre betale, så jeg bliver her og arbejder lidt mere, og... men jeg vil bare så gerne flytte ud. Jeg har så mange ting, og jeg skal have fundet ud af, som jeg bare ikke får fundet ud af, fordi jeg er bare en slækker, jeg elsker at lave ingenting. Men jeg håber, at jeg sender med jer i weekenden til GG Festival. Det ville være rigtig hyggeligt. Ja, vi ses!